På Danmarks Mediejournalisthøjskole i Aarhus har studerende på det korte tv-forløb fået til opgave at filme et visual proof. I stedet for at tage ud og opleve verden, griber folk den nemme løsning og optager på skolen. Se selv. Jeg synes, det er uambitiøst. Jeg synes, det er en nem løsning. Og for at være helt ærlig, så frygter jeg faktisk for journalistikkens fremtid. Jeg er bange for, at det kommer til at gå ud over, om vi får nogle kompetente journalister.